Mads har lige fået et nyt spil, der hedder Alt. Men han opdager hurtigt, at det ikke er et helt ordinært spil. Man kan nemlig styre alt og alle inde på spillet. Han vælger sin hjemby Aarhus, og så begynder han at spille spillet, fordi han tror, at det bare er et normalt spil. Men senere på dagen, da han ser nyhederne, finder han ud af, at alt, han gjorde inde på spillet, skete også i virkeligheden. Hvad vil han bruge spillet til?